Audio Jungle. Vi er på vej over til Reichstag, som er Tysklands parlamentsbygning. Det er altså her midt i Berlin, den tyske regering har sit sæde. Audio Jungle. Reichstag er ligesom Danmarks Christiansborg. Selve bygningen stod færdig i 1900, og efter Tysklands nederlag i 1. verdenskrig blev den nye tyske republik udråbt fra balkon i 1918. Reichstag fortsatte med at være parlamentsbygningen frem til 1933, hvor en voldsom brand brød ud. Det var NSDAP, som arrangerede Rigsdagsbranden. Man mente, at en hollandsk student ved navn Marius van der Lubbe var gerningsmanden. Nazisterne beskyldte også kommunisterne for branden og brugte det som propaganda i valgkampen. Strategien lykkedes, og Hitler kunne sættes på magten i Tyskland. Na, der Reichstag ist mal abgebrannt worden bei den Nazis, stand lange an der Grenze zwischen Ost und West und war nicht genutzt worden und ist erst seit der deutschen Wiedervereinigung wieder ein Parlamentsgebäude. Audio Jungle. Ruinen blev først genopbygget i 1990, og siden har den været Berlins mest besøgte seværdighed med ikke mindre end 15 millioner besøgende. Ved genopbyggelsen gav arkitekten Norman Foster bygningen en fuldstændig imponerende luft. Med en glaskuppel på taget kan man få en god udsigt over Berlin og ned i parlamentssalen. Das ist eine interessante Architektur, sehr schön, alt, historisch, mir gefällt's. Ja. Tolle Statuen oben drauf, beeindruckend. Ja. Auf der Kuppel und im Saal mal angeschaut. Der er rigtig mange folk, som er interesseret i at se Rigsdagen indenfra. Og det var vi selvfølgelig også. Men at Reichstag er så eftertragtet, betyder desværre også, at der er flere timers. I dag kan man se den berømte inskription Dem Deutschen Volke til det tyske folk over hovedgangens mægtige søjler. Det blev hugget ind i facaden i 1916 og skulle være et symbol på demokrati. Det har været rigtig spændende, og vi ved nu, hvor en stor betydning denne bygning har for Tyskland. Audio Jungle.